holder de her seminarer for at debattere nogle tværgående emner. Jeg synes, det er spændende, og jeg er nysgerrig på det. Det er rigtig udviklende. Ja, det er læring helt bestemt. Hvis jeg siger super kort, så fordi jeg synes, det lød rigtig, rigtig spændende. Grunden til, at jeg er med på seminaret i dag, er, at jeg så det som en mulighed for at lære mig selv bedre at kende. Jeg synes, seminaret giver rigtig god værdi. I er som ofte ud fra min interesse i hvert fald velplanlagt i emne. Og så er det også meget godt ved at tiltage en af virksomhedsledelses netværksgrupperne. Det synes jeg giver god værdi, og så passer tidspunkterne også glimrende. Dels at lære mig selv at kende på en ny måde måske, og få nogle nye aha-oplevelser. Og så selvfølgelig også at kunne lære andre at kende, så man bedre kan arbejde sammen i nogle teams. Der er seminarerne, hvor du bliver inspireret til andre måder at tænke på, eller blive klogere på noget, du bruger i din hverdag som leder eller som medarbejder i det hele taget. Og vi kan gå lidt dybere med en ganske specifik problemstilling over for mange mennesker. Det jeg håber på, de tager med sig herfra, det er selvfølgelig det der med, at man på meget kort tid kan lære mange nye mennesker at kende og skabe en relation. Det er de trænet til at gøre ud af deres netværk, men her får de mulighed for at træne det på tværs af virksomheder og netværkene til seminarerne. Det kunne det sagtens, altså jeg kan godt lide ideen om, at man møder op og er velforberedt på et seminar. Oplægsholderne er jo nøje udvalgte, og et af kriterierne, som vi udvælger dem på, det er, at de er i stand til at sætte noget dynamik i lokalet og noget energi i deltagerne. Det er fantastisk at se, hvordan de kan bruge sparringen på tværs af virksomheder og grupper på den her måde. Vi kan jo mærke på vores deltagere, at de ser frem til det seminar hver eneste gang. Go for it. Altså, man kan ikke andet end komme hjem med rigtig meget og et rigtig godt udbytte. Så det kan jeg helt varmt anbefale. Jeg kan godt love jer for, at det var en vilje. Jeg lå rød ved til sidst. Fordi de har bare stået, hvornår er det vores tur, hvornår er det vores tur, hvornår er det vores tur. Nu er det jeres tur!